Bare så kigge lige på halsen. Ja, dernede kan du godt. Når Anders Grøndal han kommer nu, så... Ja, det er ikke særlig varmt. Du skal have kamera op på lommen nu. Det er en lange linse. Går jeg vej, så kan jeg da bare. Ja, det tror jeg, det passer meget godt. Til morgen jo. Han kommer igen nu. Nej, jo, det gør det. Bare bygge. Så bare koldt ud det der. Jeg må jo så længere vælte.